Det gør jeg ikke. Det gør du ikke? Nej. Han sagde jo, det smagte fantastisk. Prøv. Det er det, jeg kan sige til dig. Du vil ikke prøve? Nej. Det er spændende. Det er en god olie, men jeg gider ikke. Jeg kræfter mig ikke lige konsistens sammenblanding. Ja, den er fed. Jeg spiser min is tør. Det er en første gang, det her. Det er muligvis også en sidste. Bare fortæl mig, hvordan det smager, så... Bløder. Så noterer jeg det. Vil du prøve? Ja, det kan godt være, jeg skulle prøve så. Det er ikke tosset. Jeg kan ikke lide tanken. Kan man så blande den rundt, ligesom bare dressing til salat, eller? Ja. Ja, det går godt nok. Ja? Ja. Det er da som om, det bliver blødere, er det ikke? Jo, det bliver blødere, det er helt sikkert. Vi kommer uskyldigt med to bæger og is. Ja. Så sætter vi os. Så tager du en flaske olivenolie ud af inderlommen. Skydesløs. Hvad er det for? Nærmest skydesløs. Det er det, der kalder absurd teater. Det er det. Kunne jeg bide på lidt olie? Nej. Det er sjovt at prøve, men nu har jeg sat den inderlommen igen. Det virker meget mærkeligt. Ja.